شو هالمعلنه من بنز من بيما من لامبو دهيل؟ تفضل تفضل. ومن لامبو هن؟ مزود عطاني الاغراض هذا هو له. سلامي وفلك هن؟ دايك شرطة؟ دايك مول؟ يعني وفلك هن؟ من تلفون. چلی پارن میر فاری وانی میچ دی وانی مس واشک چه تلفون تلفون رنگ ایک سنک چبن بس دی سنگ چر شوفو پو بوی یانا نه چل پارا اونگل انا وانس لما لیف کلارا سو کو ما نگه فو ما چر چر فارا شکل انا وا کوم پاگا 100 لابا شکلری ویس کی اسی شکل انا کلار اچلری الیسی یاگا سیل دربا بوما سان بنزین اونگل چابو فیا سما حوسی مدین Yo ya, ye ulad el kuku. Yo ya, kisikh ta buku. Yo ya, abu komi. Yo ya, wah la right no deal. Hallo? Hallo, dreng. Jeg har en boglig vigtig opgave til dig. Er du frisk på lysten, eller hvad? Jamen, jeg ringer lige om 2 sekunder. Hvad mener du? Hallo, dreng. Hvad skulle du? Jeg skulle bare holde ind til siden. Hvad mener du? Var jeg sjovt drifter dig, eller hvad? Nej, men jeg kan køre og snakke i mobil samtidig. Det må man ikke. Nordvester? Ja, kommer der hver tirsdag, faktisk. Ja, okay, bror mand. Kig, jeg er nødt til, at du skal komme her hurtigst muligt. Hent mig nu. Kan du følge? Skynd dig. Okay, fint nok. Jamen, jeg ved, hvor der er. Jeg kører dig hen. Jeg skriver, når jeg er der. Skynd dig, bror. Skynd dig. Ja, okay. Rolig. Jeg overholder. Jamen, jeg holder ud foran Vester nu. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Jamen, jeg sagde det til dig. Du skal gå ind i Vester og få mig ud derfra. Men der er jo lukket. Hvad mener du lukket? Jamen, de har jo kun åbent til kl. 16. Jamen, hvor er du henne, dig? Jeg er på Vester Kopi, som vi aftalte. Vester... Nå, ja for fanden.
Nå ja, selvfølgelig. Med mig jo. Ja, men du har fuldstændig ret. Det er mig, der har lavet fejl i det. Jeg ved godt, hvor det er. Jeg kommer nu, okay? Tempo, Maybach, S-Class, lokation, London Town. Har min partner i Ferrari'en, så de elsker, når der fart på, så gaden den er blevet shut down. Bror, vi rykker på et andet tempo, Maybach, S-Class, lokation, London Town. Har min partner i Ferrari'en, så de elsker, når der fart på, så gaden den er blevet shut down. Bror, du ved, jeg giver dig motivation for a life, du kan få et headshot, så jeg ikke Fortnite. Men jeg bruger bare det, der stille og roligt, for jeg ved godt, der er ikke nogen gangsters i paradise. Så jeg mødes med min døgn fra Jamaica, han tipper på min ego. Walker og skriver til mig, walk one, yeah. Siger til ham, kom til min jule, du ved, jeg er travlt, og normalt, jeg kan ikke blive her. Smed en lille tur på Amiria, jeg ved, du tænker 20, men jeg snakker også i pund. Undskyld. Jo, jeg ringer lige tilbage lige om lidt. Må jeg spørge dig om noget? Det er fordi, jeg leder efter, at vi køber på Vesterbro. Okay, hvor er du fra dig? Mig? Jamen, jeg er fra Tølløs. Hvorfor det? Ingen skid. Lad mig se din sygesikring. Hvor er du fra, mand? Kom. Okay, hvis du ikke tror på mig, så fint nok. Det kan du da godt få lov til. Den er god nok, det stemmer. Hvad har du ellers den? Har du parre? Jamen, jeg har... Hvad har du ellers her? Jeg har ikke så meget. Jeg er en simpel mand. Det er simpel. Hvor er din pung? Jamen, den har jeg da her med alle mit kørekort og mit... Har du parter? Ja, der er en smule, men altså, det meste er på internet de her dage, jo netbanker. Jamen, hvis vi så kunne komme tilbage til emnet, nu kører vi på Vester Volga, og jeg leder hold efter... Hold din kæft. Det er fordi, jeg tænkte, hvis du nu er kendt i området... Hold din fucking kæft. Jamen, det er fordi, hvis du... Jeg så dig komme gående, tænker jeg så godt. Ses med dig, man. Hallo, undskyld. Hvad med min sygesikring? Min pung? Undskyld. Mami kom fra Mania, hun er fuld. Da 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 lash. Lange tænker og penge, par og flus. Ja, uhatata. Ja, uhatata da da. Uhatata. Lange tænker og penge, par og flus. Hey, kan du ikke sende adressen til Vester? Til Vester? Ja. Okay, tak. Bjarnito! Alle kender mig i byen som fucking Bjarnito, jeg sværger mig. Mig, jeg er fuldt det der King Kong, man. Jeg er fucking den nye King Kong, okay? Fuck jer alle sammen. Fuck racisterne, man. Er du dum, man? Per, du tager dig og knipper dig, man. Knipper dig fucking op i din gøt, man. Er du dum, man? Mig, jeg burde stille op til Folketing, ærligt, man. Folk, de tror, jeg spiller smart med mig. Jeg er bare mig selv, jo. Du ved, det... Fuck folk, det er helt ærligt, man. Folk, de siger, jeg er plastik og wannabe pakker, jeg ved ikke hvad, man. Jeg er fucking født chakal, og alle ved det. Hvad vi gør ved det, man? Hvad vi fucking gør ved det, altså? Fuck jer alle sammen, man. Den danske King Kong, man. Hu-hu-hu! King Kong, man. Partner i Ferrari'en, så de elsker, når der fart på, så gaden den er blevet shut down. Bror, vi rykker på et andet tempo, Maybach, S-Class, lokation, London Town. Har min partner i Ferrari'en, så de elsker, når der fart på, så gaden den er blevet shut down. De acá, ¿quién eres? No, weón, lárgate, sale. ¿Qué hacía acá? Lárgate. Salvador, du kigger på mig lige så hvad for noget. Jeg var for noget, hvad for noget, hvad for noget. Du kigger på mig lige så hvad for noget. Jeg var for noget, hvad for noget, hvad for noget. Jeg lægger de damer som domino.